Så har FDM lavet et andet spændende produkt her. De har opgraderet den der tredeled hvirvel, som vi er vant til at kende, og lavet en, der med fem led for at aftage de her, den modstand, der bliver opbygget, når du fisker med lange bombarder, ligner de her 2-3-4 meters forfang. Hvis din bait roterer, den roterer altid den samme vej. På et eller andet tidspunkt mætter den simpelthen, lige den kan ikke klare mere, så stopper den. Nogle gange vil den da kunne se, når den kommer ind til land, så prøver den på ligesom at rette nogen de her op igen. Det vil sige, at din bait, den har ikke roteret optimalt hele vejen ind. Vi har tidligere fikset det ved at have en træled på, og nede en halv meter før baiten har haft en træled på igen, og det går højt op i rotationen af vores bait. Nu er de lavet en femledet, og spørgsmålet er, om den afhjælper det totalt, så vi slipper for at have to svivler på. Men spændende produkt.